men selvfølgelig. Det er der jo altid, når man starter et nyt afsnit af X-Factor. Men lad os lige se, hvilke deltagere vi stadig har med i X-Factor 2024. Daniel, My, Sanne, Ludvig, Christoffer Blærerøven, Og lad os byde velkommen til vores kære dommer. Bente. Gamer Kurt. Hej Sanne, hvad vil du synge for os? Jeg vil gerne synge Glitter for Skin. Okay, bare begynd. Oh my life, she's got glitter for skin, my radiant eye. Jamen, det gjorde mig simpelthen så meget, ja. Har virkelig en god sangstemme. Det må jeg give dig. Nu begynder jeg også næsten at tude. Tak til alle mine fans, og tak til jer. Hej My. Bare begynd. Ingen samtale. Okay. Green, green grass, blue, blue sky, you better for a party every day, da. Meget flot dans, meget flot sang. Du er videre. En kommentar. Bare gå videre. Hej Daniel, hvor er det godt at se dig igen. Du skal bare begynde, vi har lidt stram tidsplan. Okay, Bente. Everybody dance now. Everybody dance now. Selvfølgelig, det var så smukt. Bare gå videre. Hey, du skal da også lige have min mening med. Men det er altså også bare ja. Bare gå videre. Mega fedt. Kys til Bjarne. Kys til Danmark. Ligesom jeg har sagt til de andre, vi har et meget stramt tidsplan. Så bare begynd. Okay. Klokken var lidt i 5. Sig jeg tog alle klubbens damer med hjem. For han skal se mig, skal røre mig, skal gøre mig til deres prins. Så når jeg kigger over på Bente, så tænker jeg på det samme som i din sang. Så det er de herfra. Ej, hvor sødt, Kurt. Har dig Bente noget kørende? Nej. Hej Christoffer. Som sagt er vi lidt presset med tiden, så du skal bare skynde dig at synge. Okay, pas på den knald. Røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Vi kører lidt mere på nye sange i den her sæson af X-Factor, og det var en meget gammel sang, så du er ude. Jeg er helt enig, Bente. Det er det helt rigtige ord at bruge. Du er altså også ude for min skyld. Jeg synes, det var lidt koldt herinde, så imens I hørte alle deltagerne synge, så skiftede jeg lige til en lejr. Men det var alt for sæson 1, afsnit 2.